Månedens Bordeaux temaaktion løber snart over stablen, og der er rigtig mange spændende flasker til salg. Se bare de her halvflasker, jeg har her. De passer lige ind ad lommen, og så er det bare afsted. Hvis du er til noget, som er lidt større, så prøv at komme med her engang. For vi har virkelig fået et bredt udvalg af alt slags Bordeaux til salg. Der er gamle årgange i de helt rigtige årgange, vel at mærke, hele vejen op til første cru, og her kunne jeg nævne en magisk trio. Den hedder Haut-Brion 01, den hedder Cheval Blanc 99 og Mouton 96, og jeg kunne blive ved. Men er du til noget, som skal være endnu større, så kig bare med her. Fordi vi har nemlig også Magnummer, og det der er værre. Vi har Magnum fra 1966, vi har 2 flasker Imperial, altså 6 liters. Og her der vil jeg jo så lige også vise jer, Diarmillon, en del af Rothschild-familien, kommer fra Pauillac, det er 4. cru, 1998. Magisk flaske. Alt du skal gøre, det er bare at klikke ind på skærmen. Det foregår torsdag den 28. november. Håber vi ses.